Hej og velkommen til min hyggelige efterårsvideo. Jeg har altid elsket efterår, altså viben, æstetikken, hyggen ved, at sommeren er slut, og man kan sætte sig indenfor. Og jeg plejer at begynde at længes efter efterår, når vi når august. I år har været lidt anderledes, men jeg tror simpelthen, det er, fordi jeg har haft så god en sommerferie, at jeg egentlig ikke rigtig har haft lyst til, at sommeren skulle slutte. Jeg har haft lyst til at bare fortsat. Åh, oh, der er lille isikone derovre. Ja, det er en bogpakke. Den skal vi kigge på senere. Ja. Yeah. jeg har haft sådan en trang til bare at holde mere ferie og rejse og sidde på caféer i udlandet og læse bøger. Ikke at jeg overhovedet har gjort det i min sommerferie, men det har jeg bare haft lyst til. Ej, venner. Okay, det er fordi, jeg har en pose med garn hernede, som der er nogen, der er lidt interesseret i. Så jeg har faktisk ikke haft den der hunger efterår, at jeg lyder den kluntet sætning. Den har jeg ikke rigtig haft. Han er ikke sådan en kat, der gider sidde så lang tid endnu i hvert fald. Men jeg kan mærke, at den så småt er kommet. Jeg kan mærke, at den så småt er kommet snigende. Og jeg prøver lidt på at hjælpe lidt på vej. Det vil gøre at blive lidt mere mørkt vejr med regnvejr. Og jeg har lavet sæsonens første kanelte. Den er set, der nærmest klør i næsen, når man dufter til den. Mm, det er bare efterår i en kop. Og jeg skulle putte en lille smule honning i. Det gør den altså lidt endnu bedre. Jeg skal lige have lidt honning i. Sådan der. Ja, nu er den der. Det er bare smagen af efterår. Det er den her kanelte. Den hedder noget med yoga-te eller sådan noget, jeg ved ikke hvorfor. Den er fra Tante-te, og det er bare sådan en go-to-vinter-efterårs-te uden koffein, så man kan drikke den om aftenen. Og det er sådan, jeg tit godt kan lide at drikke om eftermiddagen med en lille smule honning i. Nogle gange også med noget varm mælk i, så den bliver sådan lidt chai latte-agtig. Den er god. Også god til, at man har ondt i halsen, fordi den krasser lidt, det her kanel, så føles det enormt rart. Nå! Som sagt, det er så smukt ved at komme i efterårshumør. Hvordan har I det derude med efterår? Er I sådan nogen, der sørger over, at sommeren er slut, og vi går vinteren i møde? Er det sådan der tænker, ja, yeah, efterår? Lad mig lige høre. Folk bliver jo tit chokeret, når man siger, at man godt kan lide efterår, men når jeg sådan kigger på sådan YouTube og Instagram, så der, synes jeg, det virker som om, at flertallet elsker efterår, og er glade for, at sommeren er ved at være slut. Ja, så må lige høre, hvordan I har det. Jeg vil fortælle lidt om de bøger, jeg skal læse i efteråret og komme med nogle anbefalinger til jer derude. Hvor skal vi starte? Jeg har i hvert fald to reading vlogs planlagt, og jeg har bestilt bøgerne. De er snart på vej med posten forhåbentlig. Og det er sådan det samme efterårsvlog, som jeg lavede sidste år. Jeg skal lave en Dark Academia vlog igen, hvor at, jeg skal læse, og jeg har lige fået hentet den, Babel af R.F. Kuang, som jeg skulle have læst i min Dark Academia læseblog sidste år. Den får jeg så læst i år, og så lærer jeg min lektie fra sidste år, som er, at jeg ikke kan nå at læse 3 bøger. Og så skal jeg også optage en Halloween-vlog, hvor jeg skal læse noget Halloween-agtigt litteratur. Det vil sige litteratur, der er, jeg kan ikke læse reel horror. Jeg kan ikke læse noget, hvor jeg bliver bange. Det duer jeg ikke til. Jeg kan læse gyserfilm og sådan noget. Så det bliver bare sådan noget med lidt creepy stemning. Og jeg kan afsløre, at hovedtemaet kommer til at være vampyrer. Og så har jeg også en novellesamling. Den vil jeg altså lige hænge der til jer. Den skal I lige se. Hvis I har fulgt med her på kanalen, så ved I, at jeg er fan af den booktuber, der hedder Willow Talks Books. Og Willow har for nylig udgivet en horror-novellesamling, der hedder Managing and Other Lies. Og den skyldte jeg mig selvfølgelig at bestille, og jeg er lidt smule nervøs for at skulle læse en bog af en YouTuber, hvis mening om litteratur og anbefalinger jeg respekterer så højt. Så jeg er lidt nervøs for at skulle læse novellesamlingen, fordi sådan, jeg ønsker virkelig at kunne lide den, så det håber jeg. Og så tror jeg, at jeg har bestilt 2 andre bøger. Så det der råd til mig selv om kun at læse 2 bøger i en vlog, det har jeg ikke rigtig holdt, fordi de er jo kommet på 3 bøger, men den her, den er jo en tynd lille sag. Og så er jeg også ret sikker på, at en af de andre også er ret tynde. Og jeg kan overhovedet ikke huske, hvad jeg ellers har bestilt. Gud, om jeg har bestilt flere end det. Jeg kan ikke huske det. Så det er sådan lidt om, hvad jeg selv vil læse.
hvad I kan forvente at se af efterårshygge her på kanalen. Og så lad os snakke lidt om inspiration til jeres efterårslæsning. Bøger, som jeg har fundet frem, som jeg synes af en eller anden årsag passer til efterår. Og det er jo bare mit eget syn på efterår. For mig, der er efterår, altså det kan være forskellige typer bøger. Jeg kan godt lide bøger, der er sådan en lille smule dystre, har sådan et mørkt, en sådan mørk dysterhed over sig. Der må gerne være sådan lidt mysterie i det. Jeg kan også godt lide at læse fantasy om efteråret. Jeg kan godt lide at læse sådan lidt mere eftertænksomme klassikere om efteråret. Jeg er måske ikke så meget til de der hurtige, korte, skarpe litterære værker, som jeg ellers er meget glad for. Der vil jeg hellere have sådan en historie, man kan fordybe sig i lang tid. Og også med sådan lidt mystik indover. Så jeg skal lige kigge her, fordi det er ikke alle bøgerne, jeg har fysisk, så jeg skal lige tage dem først, som, eller den ene først i hvert fald, som jeg ikke har et fysisk eksemplar af. Og det er Nøjsomheden af Stine Askov, som jeg synes, du skulle læse, hvis du godt vil have en hyggelig læseoplevelse, som bare er hyggelig. Den har det hele på en eller anden måde. Jeg lyttede til den på lydbog sidste efterår, tror jeg nok, og jeg nød den så meget. Den er sådan en mellemting mellem socialrealisme og romance, og sådan med en kærlighed til bøger i sig. Fordi det handler om en ung pige, der arbejder i en boghandel. Åh, altså, jeg elsker sådan noget. Det er bare noget af det bedste. Og hun har læser mange bøger og finder sådan bøger, er det et bytteskur eller sådan noget. Og hun kan godt lide at lave sådan post-its med sine egne små mini-anmeldelser, som hun putter på bøger. Og hun så sætter dem derned i bytteskur, og hun gør det, kan jeg ikke lige huske. Det må I læse for at finde ud af. Og så hører man om hendes opvækst. Hun er opvokset i Nøjsomheden, som er ja, sådan social boligbyggeri. Det vi hører så om hendes forhold til moren, der vist nok er hårdt og meget psykisk syg, og hendes... er det hendes ekskæreste eller stedbror? Nej, men det er virkelig sådan et hårdt miljø. Og hun bliver så forelsket i en mand, der kommer i hendes boghandel, som er fra sådan et finere kvarter. Så der er sådan noget klasseforskel, og hvordan de to så mødes, og de diskussioner, de har. Så det er sådan, der er lidt af socialrealisme og nogle ret kloge diskussioner i, og så har den det der hygge der. Og så er der også en bedstemor, som... fantastisk karakter. Ej, altså hvis du godt vil have noget hyggeligt, feel-good litteratur, som ikke er tomt, og som også gør lidt ondt en gang imellem Nøjsomheden. Altså, lov mig. Læs den. Lyt til den. Den er simpelthen bare... Ej, den er så god. Og resten af bøgerne har jeg vist i fysisk form. A Certain Hunger af Chelsea G. Summers. Der er vi lidt over i den dystre genre. Der følger vi en kvindelig psykopat, som... er madanmelder, og der er så har hun en madblog, jeg kan ikke rigtig huske det, men hun går virkelig meget op i madlavning, og så er hun også lidt kannibal. Og vi får så fortalt hendes historie fra fængslet, hvor hun sidder og skriver sådan noget erindringsagtigt. Den er meget velskrevet. Nogen synes, den er overskrevet. Nogen tænder lidt af på, at de synes, hun er en urealistisk psykopat. Jeg synes bare, man skal læse den for rigtig god underholdning, sådan hvad nu hvis... Der fandt det sådan en person her. Jeg var så grebet hele vejen igennem. Og også meget sådan, fascineret af de beskrivelser, vi har af mad. Sådan meget smukt og malerisk sprog. Hey, venner. Og nogle gange så er det så også mad, der indeholder menneskekød. Ja. Jeg synes, det er en super fed bog. Den er virkelig, virkelig stemningsfuld og gribende. Og ja, det... ja. Jeg var hooked på den. These Violent Delights, det er også en dyster bog. Den er sådan nok lidt Dark Academia-agtig, uden viben, tror jeg. Fordi det følger to, er de high school eller universitetsstuderende, det kan jeg ikke helt huske, men to fyre, der indleder et meget intimt venskab, hvor der vist nok er sådan lidt forelskelsesfascination ind over det. Og de er begge to virkelig fucked up og spiller sådan et spil med hinanden. Og vores hovedperson, han... Vi får ikke sådan helt sat ord på, hvad der er i vejen med ham. Han er i hvert fald dybt traumatiseret af noget, der er sket i hans barndom. Og ja, der er en eller anden mental brist, han har.
Og det er sådan en hovedperson, man er bange for hele vejen igennem. Man er meget bange for, hvad han finder på at gøre. Han har noget meget voldeligt i sig. Og de her to drenge, de gejler lidt hinanden op og kommer til at gøre nogle voldsomme ting. Det er ikke sådan en bog, der er fyldt med vold, så vidt jeg husker. Altså det er ikke sådan en, hvor der er sådan detaljerede beskrivelser af vold. Det er mere sådan det psykiske aspekt i de her to hovedpersoner og det venskab mellem de her to drenge, unge mænd. Jeg husker det som en bog, jeg virkelig, virkelig var grebet af, jeg bare havde lyst til at læse i hele tiden. If We Were Villains, det var en bog, jeg læste til min Dark Academia-vlog sidste år, som er en historie om en gruppe unge mennesker på sådan en college-agtig, sådan, nej ikke college, efter college, men en skuespilskole, hvor at de studerer Shakespeare og opfører Shakespeare-stykker. Og Shakespeare er sådan meget en del af deres liv. De indånder Shakespeare og citerer meget Shakespeare til hinanden. Og grænsen mellem de skuespil, de sætter op, og det liv, de lever, kommer til sådan at blive lidt sløret, og tingene bliver lidt blandet sammen. Og hvis man har læst eller kender noget til Shakespeare, så ved man godt, der ofte er død indblandet, og det er der også i denne her. Der er en dreng i vennegruppen, som dør på mystisk vis. En dreng, der har opført sig virkelig shitty over for de andre. Vi ved fra starten af, at vores hovedperson har været i fængsel for at myrde ham. Og han kommer så ud af fængslet og fortæller sin historie om, hvad der virkelig skete. Og hvis jeg virkelig, fordi det er jo hans version af historien. Er den realistisk? Nej, der er nogle ting ved nogle scener, som er lidt langt ude, hvor man tænker, at det var lidt skændt i virkeligheden. Men den er så gribende og så spændende. Altså, jeg gættede frem til den sidste side. Jeg er også virkelig dumt til at regne ting ud. Så virkelig, virkelig anbefalesværdig bog. Og også lidt hjerteskærende til allersidst. Den gjorde lidt ondt. Og den næste bog læste jeg også til min Dark Academia-vlog sidste år, og det er moderen af Dark Academia, The Sacred History af Donna Tartt, som også handler om en gruppe universitetsstuderende, som dog læser noget græsk med sådan en meget speciel karismatisk professor. Og det er så en lille indspist gruppe, som er under den her professor. Og vores hovedperson er sådan lidt lavere social klasse end de andre, og han er sådan en meget neutral person, der observerer de andre. Lidt det samme, der sker i denne her, så vidt jeg husker. Men der er så også en i vennegruppen, der dør. Nu lyder de meget ens, de her to bøger. Viben og fortællestilen er meget, meget forskellige. Længden af bøgerne. Ej, det er svært at se her nu, men denne her, altså hvis du tog den i lydbog, så ville den her være meget længere end denne her. Hvorfor skal du larme nu, Ichigoro? Se en lille gisse. Nok en af de bøger, jeg har snakket allermest om her på kanalen. Vi har altid boet på slottet af Shirley Jackson. Det er sådan lidt mere dyster bog med mystik og jeg passer lidt på med at sige horror-elementer, fordi det er ikke en horrorbog. Den er ikke uhyggelig som sådan. Men den er meget, meget mystisk, og det er ikke en bog, man skal læse, som godt kan lide at få sådan en fin forklaring på alting, for den er underligt, og du får ikke en forklaring. Til gengæld er der også en bog, som jeg tror, du kommer til at tænke meget over, efter du har læst den. Jeg har læst den det tre eller fire gange, eller sådan noget. Og det er sådan en bog, jeg kommer aldrig til at blive helt klog på den, men jeg elsker den. Der er bare en vibe og en mystik i den her bog. Den handler om to piger, der bor i et stort hus. De lever meget sådan på afstand af samfundet. Der er sådan en lille by i nærheden, hvor folk ikke rigtig vil have noget at gøre med dem. Og det vi så finder ud af, det er, at de her to piger angiveligt har slået deres familie ihjel. Der er bare ikke nogen, der kunne bevise det, og derfor så hader alle dem. Og de bor her i det her store hus. Og den ene søster, Constance, tror jeg hedder den ældste, hun har ikke forladt huset i mange, mange år. Og så er det så vores hovedperson, som to gange om ugen tager på biblioteket og handler ind for dem, og så bor de der i huset. Og så en dag får de besøg af deres fætter. Jeg elsker, vi har altid boet på slottet, jeg elsker Shirley Jackson, hendes fantastiske krøllede hjerne.
yndlingsbog. Og så skal vi have to bøger af Erin Morgenstern. Faktisk de eneste to bøger, hun har skrevet, som jeg synes begge to er meget efterårsagtige. Den ene, det er The Night Circus, som er en let fantasy, vil jeg kalde det, som du ikke skal læse på grund af plottet, på grund af karakteren, men på grund af æstetikken i den. De er meget maleriske beskrivelser. Det er sådan, som at læse en drøm, som at læse et fantastisk eventyr, hvor du bare har lyst til at træde ind i universet og se det. The Night Circus er der kun om natten, dukker op i en by, lige pludselig er den der, og så er det åbent om natten, og så forsvinder det lige pludselig og dukker op i en ny by. Og The Night Circus bliver holdt i de farver, du kan se her på forsiden, som er sort, hvidt og så en lille smule rødt. Og mere vil jeg egentlig ikke sige. Læs den for stemningen, læs den for beskrivelsen, læs den, hvis du gerne vil forestille dig et fantastisk univers. Og hendes næste roman, The Starless Sea, som er sådan meget mere sådan hyggelig fantasy med lidt Dark Academia over sig også. Som, og jeg har faktisk svært ved at huske plottet, men det er noget med en dreng, der, eller en ung mand, der er universitetsstuderende, og som finder en, er det en nøgle i en gammel biblioteksbog, eller der er et eller andet med en bog, han finder, og invitation til noget maskebal, og så det er sådan noget som at leve sit liv, og så træde ind i sådan et parallelt univers, hvor alting er lidt mystisk. Og jeg var helt opslugt af den. Jeg elskede den her bog. Den var så hyggelig og efterårsagtig. Den har det der universitetsmiljø, på sådan en hyggelig måde, og sådan andre hyggelige efterårsting. Altså en detalje, jeg husker meget tydeligt, for eksempel, det er, at hovedpersonens bedste ven, hun går på sådan et Harry Potter strikkekursus, hvor de strikker Harry Potter-inspirerede ting. Og det synes jeg jo bare er helt fabelagtigt. Altså sådan nogle detaljer i bøger, jeg elsker det bare. Jeg kan huske, at jeg mistede en lille smule interessen mod slutningen, fordi den blev lidt mere sådan tung i fantasy-delen. Det er lidt mere som om, at den struktur, der havde været, den sådan lidt gik i opløsning, og det hele det blev lidt mere sådan drømmeagtigt, hvor man ikke rigtig kunne vide, hvad vej skulle gå. Men at slutningen så gjorde op med det og blev rigtig, rigtig fin. Så klar anbefaling til sådan cozy fantasy. Og så en til, som jeg har et fysisk eksemplar i, men som jeg simpelthen ikke kan finde, fordi min bogregion, som jeg så kigger på, som er lige derovre, altså alle bøgerne er bare sådan lidt en hultet spulter, så jeg kan ikke lige finde bogen. Men det er The Picture of Dorian Gray af Oscar Wilde, som også er sådan en, det er bare en fantastisk klassiker, som er sådan lidt, som også nogle gange bliver sådan lidt stemplet som Dark Academia, og det er jo også akademiske typer, der er med i den, så er der sådan et horror-element over den, og også sådan lidt udstillelse af eliten, eller kritik af eliten. Den handler om Dorian Gray, som er en utrolig smuk ung mand, som mange beundrer, og vi ser ikke, det sker, men han på en eller anden måde får han indgået en eller anden ordning, hvor der bliver malet et billede af ham, men hvor at billedet så begynder at ældes, og han selv bliver holdt smukt. Hvad der så egentlig sådan sker i den ellers, har jeg lidt svært ved at huske. Men det gode er, at vi skal læse den i min bogklub. Jeg har jo en virtuel bogklub, hvor vi har en Facebook-gruppe, hvor vi snakker om de bøger, vi læser sammen. Vi læser en bog hver måned, så hvis du har lyst til at læse med, så kunne det være rigtig hyggeligt. Jeg skal nok, der er link til den her nedenfor. Og jeg kan lige sige hurtigt, hvad vi skal læse her de næste par måneder, 2-3 måneder. Her i september, der læser vi Pige, Kvinde, Andet af Bernardine Evaristo, som var den bedste roman, jeg læste i 2021 eller sådan noget. Helt fantastisk historie om piger, kvinder og andet gennem historien. Ikke gennem historien, men gennem nutiden og også lidt tilbage og forskellige steder i verden, som så bliver bundet sammen på forskellige vis. Og det var nogle fantastiske portrætter, synes jeg. Så vidt jeg husker, og det gør, at jeg tager fejl, fordi det er jo nogle år, sådan jeg læser, så var det, at vi starter med at have
en historie, vi så får fortalt på forskellige synsvinkler, eller sådan, hvor det så er pige, kvinde og andet. Ikke altid den samme historie med forskellige synsvinkler, nogle gange måske også fortsættelse, hvor vi så bare skifter synsvinkel, hvor det så er pige, kvinde og andet, der fortæller historien, så vidt jeg husker. Jeg glæder mig så meget til at genlæse den. Den er simpelthen så god. Meget eftertænksom, klog, inspirerende, gribende roman. Læs den, læs den, læs den, læs den. Bernardine Harvey's Dew. Jeg elsker hende. Og så skal vi jo som sagt læse Picture of Dorian Gray til oktober, som sådan lidt Halloween-læsning, selvom den ikke er horroragtig, så alligevel. Det der billede der, det er lidt klamt, men det er bare en hyggelig, sjov, klog klassiker. Og til november, hvad er det nu, vi skal læse til november? Jeg må også lige slå det op. Og jo, til november skal vi læse Yellow Face af R.F. Kuang, som handler om en forfatter uden succes, som stjæler manuskript fra sin afdøde forfatterveninde, som har succes. Hun stjæler manuskriptet og omskriver det her, udgiver det som sit eget, og begynder lidt at brande sig selv som lidt mere over i noget asiatisk, sådan lidt mere at droppe sit efternavn og bruge sit mellemnavn og få billeder taget lidt mere mørkt eller i forskellige vinkler, sådan, så hun ser mere asiatisk ud. En bog om forlagsbranchen, om yellowfacing, hedder det yellowfacing? Yellowface. Og ja, super gribende, sådan lidt, er det lidt thriller-agtig, men dens pacing er i hvert fald sådan deroppe af, altså det er sådan, man bare læser og læser og læser og læser. Det er en super god bog, og jeg glæder mig til at læse den i bogklubben til november. Så meld jer ind i bogklubben og læs med i de her bøger. Og for lige at vende tilbage til, hvad jeg selv skal læse, så skal jeg også læse noget fantasy på et eller andet tidspunkt i efteråret. Og der kan jeg lige vise en bogpakke, jeg har fået fra Turbine. Så det er faktisk lidt reklame det her, for jeg har fået den her bog af forlaget, eller hele bogpakken har jeg fået af forlaget. Og det her, det er en bogpakke, som man kan forudbestille nu til omkring 300 kroner, tror jeg. Man kan forudbestille den frem til 2. september, eller så længe lager haves. Måske vi skal starte med selve bogen. Det er nemlig en ny fantasy-roman, som udkommer 2. september. Er Gry Kappel Jensen, hende der har lavet de der, er det Rosenhånd-trilogien eller sådan noget. Den ser sådan her ud. I den mørke skov, er det ikke bare et super, super flot cover. Også den her bogryg her. Og hold lige fast, når I ser. Prøv at se det her. Er det ikke bare noget af det flotteste nogensinde? Jeg er helt vild med de her sprayed edges. Ej, hvor er de bare flotte. Jeg synes, det her, det er ja, virkelig flot bog. Skal vi lige prøve at læse, hvad den handler om? Det onde lurer i den mørke skov. Ava bor med sin søster Len og sin far i udkanten af skoven. Tilværelsen er hård, og den lille familie sulter. Ava drømmer om et bedre liv i den store by, og en dag går hendes ønske i opfyldelse. Deres far har besluttet, at de skal rejse til kejserens sted. Men vejen dertil går gennem den skov, som Ava har frygtet, siden hun var lille. Ja, altså det lyder bare, det der med en skov og familie. Og, ja. Så den vil jeg virkelig glæde mig til at læse i løbet af efteråret. Skal jeg lave en blog over den? Ja, nej. Måske smid en kommentar nede så. Og så lad os lige se, hvad der ellers er i den her. Man får også, hvis man sælger den der bogpakke der, så får man også et brev med, som forfatteren, Gry Kappel Jensen, har skrevet. Man får noget te og lidt chokolade. Man får et fint bogmærke, der... Åh, det har jeg selv også lagt mærke til nu, der passer til bogen. Både det her, men se lige her. Åh, hvor er det bare gennemført. Det kan jeg elske også nogle detaljer her. Så får man et lille hæfte om planter, som man selv kan samle. Jeg går ud fra, at der er noget med nogle planter, der bliver samlet i den der skov der, som er en del af historien, og det er derfor, man får det her med. Og det er ret sindssygt det her. Man får den her super fede æske med tarotkort. Jeg er overhovedet ikke til tarotkort, men jeg kan godt værdsætte skønhed, når jeg ser det.
Super, super flot. Og så en bog her med, jeg går ud fra det, i kattens tegn hedder den. Jeg går ud fra, at det er sådan noget om, ja, forskellige korts betydning. Ja, ej, den er sgu ret fin. Ja. Jeg vil altså prøve at lægge tarot kort på et eller andet tidspunkt. Og ej, den kan ikke ligge der. Så går det ind i kameraet. Okay, jeg må lige flytte det her lidt. Ja. Så, som sagt, den her kasse kan man få frem til 2. september, eller så længe lager haves. Der er vist nok et begrænset antal. Og det vil sige, at jeg får ikke penge for at gøre det her. Jeg har fået bogpakken gratis, og har sagt ja til at lige fortælle jer lidt om det. Så der er link til, at man kan købe bogen nedenfor, eller købe bogpakken nedenfor. Må jeg høre derude, hvad for nogle bøger I godt kan lide at læse om efteråret? Om du har læst nogle af de her bøger, jeg snakker om. Og så ses vi bare i min næste video. Jeg håber, I får et dejligt efterår.